Hej, velkommen til bord bænken. Kom indenfor, hvis I har lyst. Jeg hedder Elin. Det er tredje sommer, jeg har bord bænk her i Hornbæk, hvor jeg handler med forskellige ting fra dele af verden. Vietnam, Kina, Frankrig. Ting kommer fra kirker, slotte, hoteller. Og ja, Danmark og Sverige er der også en masse ting fra. Jeg tager også til Frankrig på professionelle markeder og henter diverse ting. Kirkestager, gamle spejle, kaminspejle. Har også nogle kontakter til hoteller, slotte, klostre. Typisk er der rigtig mange langborde, som folk kan bestille i de mål, de nu ønsker. Historien bag bordene er, at det er ca. 200 år gamle elmetræ, jeg har for gamle døre og gulve i Kina. Og så producerer jeg også stolen her, som jeg selvfølgelig sælger i butikken, men også til rigtig mange Amro-kunder og caféer og restauranter. Udover mine bord og stole, som jeg er kendt for, så har jeg selvfølgelig også nye ting fra Sverige. Lamper, bedler og diverse puder, som også er fra en dansk leverandør. Man kan også få syet diverse tæpper i mål, det man nu ønsker sig, på bestilling selvfølgelig. Og min gamle oliekrukker, som kommer fra Kina, som både kan stå ude og inde. Udover mine møbler her i bord og bænk, har jeg også en rigtig dejlig, hyggelig café, hvor jeg sælger sandwich, øl, vand, vin, kaffe. Lokalet her, det fandt jeg for cirka 2,5 år siden, som er kendt, i hvert fald her fra Nordsjælland af, som Café Party, som var et rigtig yndet sted, hvor man gav gas og hørte musik og festede ud. Håber I blev inspireret her af dette lille indslag, så næste gang I kommer til Hornbæk, så vil det være hyggeligt, hvis I har lyst til at komme ind og se, hvad jeg har fået af spændende varer, eller nyde en kop kaffe eller et glas vin.